Goddag. Et er at være dansker, noget andet det er at være nordjyde. Men det er jo kun nordjyde, hvad det betyder. Thomas han var kommet lidt rundt i verden, men han havde jo en opvækst, som de fleste måske ville misunde ham. Fordi den gang han levede og var ung, der fik man lov til lidt mere, end man gør i dag. Og når jeg sådan set fortæller om, så kan jeg rent faktisk huske, da det var farligt at køre i bil. Og det med sex, det var ret og såkaldt ufarligt. Men det er lige omvendt i dag. Thomas, ja, han er jo været den 16-17 år, han gik og klør sig så sær på kroppen og i skridte. Så siger den gamle til ham, hvad satan er jeg med der knald? Så han tager fandme ramme så øvsten, det kløver det hele. Øvsten, for dem der ikke ved det, betyder liderlig. Men så siger den gamle, nu får du 250 kroner med. Ja, det var dagsprisen dengang. Og så tager du en tur med pukken ind til Aalborg og får noget filet. Og så kommer du hjem, og så begynder du at opføre det ordentligt, og det skulle Thomas nok. Så han sprang på pukken, og så kørte han hjem, eller sådan noget vrøvl. Så kørte han ind til Aalborg, så på vej ind til Aalborg, der bor hans bedste inde i Sulsted. Så siger hun, nu skal du have i den farbitte Thomas, så siger Thomas. Så, jamen, jeg har fået 250 kroner af den gamle til at få spejpølsen klappe for ind i Aalborg. Så bedste. Skulle du nå indspare de penge, så gå med i soveværelse. Det gjorde Thomas, og så kørte han hjem til den gamle igen, og det gik jo lidt hurtigt, så da han kom ind på gårdspladsen, så sagde den gamle, det gik sat med rand og rask knæt, fik du sådan noget fisse? Ja, så han så er reddet bedste. Hvad satan, siger han, så lever du rige på min mor. Ja, så smak. Og så kiggede Thomas, så siger han, ja, hvad fanden, siger du lever sgu da så rige på min. Ja, det var sådan lige lidt alvor for Nordjylland.